Hvis du ikke kender adressen på en website, kan du søge efter den ved hjælp af en søgemaskine. For eksempel som her, UBI. Klik i søgefeltet og skriv det ord eller den sætning, du vil søge efter, og klik på Søg. Søgemaskinen leder nu efter websider, der indeholder de pågældende ord. Resultatet vises under søgepanelet. Klik på navnet på den website, du vil besøge. Hvis den valgte website ikke har det indhold, du ønskede, kan du komme tilbage til søgesiden ved at klikke på knappen Tilbage.